Du er så god til at sætte hår. Jeg har også lige set Hollys hår, det er rigtig flot lave. Og det er så varmt ud, jeg lige måtte gå lidt ind, tænker det er så lunt. Det er lækkert. Vi er endnu ikke kommet afsted endnu. Vi skulle ellers have været i Nykøbing i dag. Men nu har vi lavet op, så nu tager vi bare ned på Larsens plads lidt og hygge. Det må vi se på, hvor du hen, Tom. Og så kommer Stine pigen i dag. Hvordan er det med at have så mange storsøstre? Nå, Nadia gør det så godt, hun kan. Og jeg lover dig, jeg har lige set Hollys hår og Malle. Det er så flot. Det er virkelig galt, det her. Nu går jeg lige ud og viser Hollys hår. Nyder I haven herude? Ja, jeg skal lige have en kaffe. Så klarer du lige livet her? Ja, du gør det igen. Jamen, det er altså også bare så skønt, ikke? Og sådan har det været hver dag, mens vi har været i sommerhus. Det er dejligt. Ja, det er altså skønt. Så er der noget ved, ikke? Jo. Når har du hundene ved siden af dig? Ej, hvor er det søde. Og Holly, må jeg lige se dit hår? Ej, hvor er det flot. Kan du godt rydde dem der søde af til mig? Jo, jeg skal lige optage Hollys hår. Holly, må jeg lige se dit hår? Må jeg har ikke fået rigtigt hår endnu. Nej, det gør Nadia lige om lidt. Hun er allerbedst til det der med hår. Du ser smuk ud, Holly. Det var så let. Ja. Værsgo. Hov. Hov. Vil du se, hvor dog jeg er til, eller hvor jeg er der? Øj, hvor er du god. Er det, fordi du elsker mormor så højt? Nej. Nå. Jeg synes virkelig, det er nogle flotte flætninger, din mor kan lave. Skal det ikke have, far? Ja? Hvad er det nu, det? Hvor kan det ikke lade sig gøre? Det kan det ikke lade sig gøre, fordi så er der jo syltet. Du kan det, Malle. Jeg kan ikke have regntår. Og jeg kan ikke lave flætning, hvis det sidder sammen. Må far ordne det, Malle? Hvis du får det ret helt, så kan jeg sagtens lave det. Malle, hvorfor må man ikke lige ret, eller hvorfor må man ikke lige ret dit hår? Så må du være så snart klip spids og skat, så du bedre går du. Fordi man er nødt til at kunne få ret hår igennem. Nej, vi har ikke balsamsprayen med. Så tror Thomas skal sætte Malles hår. Han er nok. Du er også forsigtig, Nadia. Ja. Men jeg tror bare ikke, du skal så lave flytningerne. Er det okay, Malle? Vi er ret forsigtigt. Jamen, så er det, Malle. Det kommer meget langt, du er god til at sidde stille, skat. Hvis du sidder så stille, så går det hurtigt. Hun har også et flot hår, Sofia. Jeg synes, jeg elsker det fald, du har i hår, Sofia. Må jeg lige se dig? Det er meget smukt. Ja. Og Nadia har også fald i håret. Jamen, det har du, Nadia. Da du var lille, havde du altså også bare flot, langt hår med fald og krøller i. Jeg synes, du skal lade dit eget hår vokse helt langt igen, Nadia. Ja, det gør jeg også. Og mit hår, det er allerede ved at tørre. Jeg var lige bade morges, og så bare ved at sætte mod solen, er det næsten allerede tørt. Så det er faktisk lidt vildt, så det kan tørre. Mm-hmm. Bare ved at lufte tørre, ikke? Jo. Nudy is ready to go. Ja. Det ligner, det var en øl, du tog en tår af. Det
Det var en Faxe Kondi. Det ved jeg godt, du drikker ikke. Men det var sjovt, var bare at sige, at det lignede en øl, men det ved jeg godt, det gør. Det sjove er, at Nadia, hun kan ikke lide hverken øl, spiritus eller noget. Der er stort set ikke nogen af mine døtre, der drikker. Jo, Simone kan godt en sjældent gang tage et glas hvidvin. Men ellers så kan man, så er det mest cola zero eller cola, mine børn drikker. Ej? Du er mest i cola, hvis du skal have noget. Men vil du høre noget? Vand og mælk er meget bedre. Okay, så tager det. Ja, du drikker det over. Cola zero. Uden sukker, du. That is so beautiful, mommy. I know. Vil du ikke synge for os, Nadia? Bjørnar, vil du synge godt? Ej, undskyld. She got smile that it seems to me reminds me of childhood memories. Kan jeg da? Nej. Jo. Du kan faktisk godt synge, Nadia. Er du klar over det? Nej, det kan jeg faktisk ikke nu. Det kan du. Prøv at synge lidt med det runger. Der er en god akustik herinde. Okay. Pjernen sover. Ej, syng en ordentlig en, Nadia. Okay. Okay, jeg skal lige huske, hvordan den starter. Okay. Okay, jeg kan godt. Ja. Okay, Her sidder jeg, ikke? Jo. Like a small boat on the ocean. Ej, jeg kan se. Every night in my dream I see you. I feel that. Should I do the melody? Yeah. Det var det. Nå. Det var ikke meget, man fik for den 25 år. Nu siger jeg altså til børnene, vi skal afsted. Ja. Er klar, og klokken er 12:30, og vi har bare været 100 år op og kommet afsted. Nå, vi er tre smukke piger. Hvad siger I til, at vi kører en tur? Jeg har fået serviertegner. Hvad er det? En kat. Ja, fordi ved du hvad, mormor synes altså ikke rigtigt. Undskyld, jeg lytter. Jeg vil bare lige svare på det, Holly sagde. Hvad vil du sige, Sofia? Jeg vil ikke sige det. Nå. Det, jeg vil sige til jer tre søde piger, det var, at jeg synes ikke, I fik lege så meget på Larsens plads i går. Nej. Fordi lige pludselig blev det mørkt, og I kunne ikke se noget. Så jeg synes, vi skal tage på Larsens plads i dag, og så kan I hoppe lidt på hoppepod. Jeg vil mamma! Hvad er det? Nej, skat, du skal sidde i din egen bil, hvor du er spændt rigtig fast. Ikke? Sådan er reglerne. Nej, skat, du skal ikke blive ked af det. Det ved du også godt, Holly. Jeg bliver bare ked af det, jeg vil aldrig se på dig. Ej, Holly, jeg troede, du elskede mormor. Ja? Du lytter ikke, hvad jeg siger. Undskyld, hvad er det? Ej, Sofia, sig det nu. Nej. Vil du godt sige det? Ej, det går altså helt galt for mig, når jeg er herude. Alle børn er sure på mig. Ikke med, jamen altså alle børn bare totalt sure på mig. Holly, hun vil ikke se på mig mere, siger hun. Og Sofia siger, at jeg ikke lytter. Og jeg synes, at jeg altid er sådan en, der lytter. Holly siger, at jeg gider ikke se på dig mere, mormor. Hun heller ikke sige. Skal jeg prøve at snakke med hende? Jeg prøver at være gode venner med jeres barn. Holly! Og hun går i sand. Er
Altså, bliver de ikke ret hurtigt teenage, sådan nogle børn, altså? Holly! Oh my god. Holly! Holly! Kom ud til mormor. Skal vi ikke være gode venner? Holly, du skal sidde din egen. Du har din autostol over din mor og fars bil. Man skal sidde... Du er bare tavlig, og jeg vil aldrig komme ud til. Ej, Holly, mormor er da ikke tavlig. Holly, vil du ikke godt med? Jeg er bare tavlig. Skat, du ved godt, vi snakkede om, at man skal sidde i sin egen bil, hvor man bliver spændt rigtig fast, ikke? Men I kunne få en is med på vejen. Og så må du dele is ud. Skal vi ikke sige det? Det er en aftale. Må vi få en is nu? Ja, og så deler du is ud til de andre piger. Og så er vi gode venner, ikke? Og så tager vi på Larsens plads. Og ved du hvad, så kommer Stine i dag. Ikke? Ej, du var heldig, da de var tre i stedet. Jeg var lige ved at få dårlige nerver over dig. Om der var nok is, så var jeg nok ikke blevet gode venner med hende. Puha, jeg tror, jeg blev gode venner med Holly igen. Ej, nu må I ikke være sur på mig. Jeg har lige fået is, ikke? Og så skal vi på Larsens plads. Jamen, du gider bare ikke løbe. Okay, jeg lytter nu. Så fortæl mig det, Sofia. Jeg har sagt, at jeg vil give den her træning til dig. Ej, tak. Nå, jeg er færdig med den. Åh, er du glad for min træning? Jo, jeg er, Malle. Jeg er glad for alle de tegninger, jeg får. Du får også denne her, mamma. Ej, tak. Nu er I da søde alle sammen. Mor, ja. De her to, de er faktisk i cirkus. Ja. Hun er bare så tegnet gode. Fordi det der med jer, det er mig. Jeg synes, I er gode til at tegne. Og jeg synes, I er gode til at lege sammen. Og det vil jeg gerne rose for. Jeg vil gerne rose for, at I er så gode til at lege sammen, i tre. Nå, Mila ligger over i solen. Ligger du der over i solen, skat? Hvad? Ligger du i solen? Åh. Ligger du i solen? Tak, Holly. Den er mormor glad for. Wow, med hjerter. Tak, Holly. Fordi I fik jo den her lige før, og så fik jeg den før. Ja.